plejer i hvert fald at gå og slikke på ham. Hvor helvede hende der. Hun kan trådte mig lige op i træskoen faldt ender. Og hun 3 gange i hinanden. Au. De der små hårde, vi trotter dem. Det gør sindssygt ud. Ja, fordi de rammer... Jamen, jeg skulle til at sige, fordi de rammer jo et sted. Altså, når det, der gør mest ondt, når du bliver trådt af en hest over håren, eller over foden, det er jo, når den tager et lille hjørne. Hvis den planter hele sin hår over på foden, så gør det jo ikke ondt. Så bliver den der beskidt. Den der hvide. Når nogen er altså ikke... Jeg tænker på... Nej, altså morgenstid. Ham der. Det er på Skalgangen.